Gott, wie war gegangen, Lena? Men lidt forsinket. Ja. Der har i 2 uger været Venus retrograd, for dem, der har forstand på det. Og det betyder, at der er kludret i alt med computere, telefoner, elektronik, det er alt sådan noget. Det var i 5 uger. Så det er meget tydeligt, sådan noget sker. I specielt i den her periode. Og man skal passe på med adsætterne af folk i den her periode. Man skal alt ned skriftligt. Fordi der kan blive mange misforståelser mellem mennesker. Alt, for alt ned skriftligt. Det er ikke noget med åndsvidenskab at gøre, men det er noget med astrologi. Så vil jeg tale i dag om, og jeg prøver at tale i præcis 1 time fra nu af, så kan vi gå op og spise alle sammen, alle dem, der har lyst, op på terrassen. Prøv lige at række poten op, dem, der går op på terrassen og spiser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er godt. Jeg har betalt for hele ugen. Hvad skal jeg, lave dit regnskab? Nej, han er tilmeldt i forvejen. De ved jo godt, at jeg har... Nej, du behøver ikke. Jamen, du er med. Du er i begge lejre. Det er godt, der er flere af dem. Vi skal lave brobygning. Det er vigtigt. Så der er nogen, vi er på, ikke? Godt. Det vil sige, jeg vil tale i dag om reinkarnation, skæbne og dødens illusion. Og karma selvfølgelig. Det er det samme som skæbne. Stort set. Og det betyder, at jeg vil starte med en historie fra det virkelige liv, og så vil jeg læse en masse tekster op af Martinus og vise nogle symboler. Og jeg kører det ret hurtigt igennem, så vi kan nå at komme igennem teksterne. Men der kommer mange tekster om reinkarnation og skæbne fra Martinus, og ikke kun fra mig. Mm-hmm. Jeg vil fortælle 3 historier af skæbnefortællinger, og dem vil jeg starte med. Og dem har jeg oplevet inden for den sidste måned. Skæbnefortællinger. Den ene hedder Bogdan, den anden hedder Lauren, og den tredje hedder Alexander. Det er nogle, jeg har unge mennesker. 2030, jeg har nogen i helt ned på 18-årsalderen. Det vil jeg lige fortælle. Vi har en fri vilje, og vi har en skæbne. Jeg starter med den første, han hedder Bogdan. Jeg sidder i bilen nede i Spanien. Jeg kører på tværs af Spanien midt om natten. Så fortæller han mig sin skæbnehistorie. Og så bagefter kommer jeg ind på åndsvidenskaben. Han bliver født, og hans mor kan ikke lide ham. Og da han er ganske få måneder, 5 måneder gammel, putter hun ham i en sæk og smider ham i skraldespanden. Og der ligger han i 12 timer. Og så kommer hans bror, Lauren, og tager ham op og hjælper ham. Hans mor er ikke god ved ham, og han stjæler for, at den anden han kan overleve. Det er deres historie. Men han er så senere, Bogdan er ansat hos mig. Han har været i specialstyrkerne i Østland. Han har klaret sig, han er 37 i dag. Det er den ene. Så det viser, at man kan klare sig selv, man har en dårlig start. Man bliver smidt i skraldespanden, man bliver hævet op. Det er den første historie. Den næste historie, det er hans bror. Da kommunismen brød sammen, diktaturet brød sammen, bliver han læst på en lastbil og togvogn, og så bliver han kørt på vestpå for at overleve, fordi de sulter alle sammen. Mm. Da kommunismen brød sammen, er der ikke noget æde. Så du dør af sult, du ved ikke, du kommer ud af landet. Så han kommer så til derover. Han er også ansat hos mig. Og den tredje, han er en af mine underleverandører ansatte. Han hedder Alexander. Da han er 17 år, der bor han i Lviv hedder det på russisk, og Lviv på ukrainsk, der bor han der. Og så rykker russisk, og så laver han den der militærmanøvre, som han kalder en krig, som vi ikke må kalde en krig. Så laver han den, og Alexander, den dag, der er han 17 år, og han beslutter så, at han siger bye bye Ukraine, ud af Ukraine. Fordi ellers vil han blive indkaldt og lande derovre i de der massegrave, hvor der ligger 80.000 døde over den anden nære lande. Så det kommer han ikke over. Så han... Alexander tager den fornuftige beslutning og forlader hele sin familie i Lviv, og så tager han vestpå til Sydamerika, og der finder han ud af, der hører han ikke til. Det var ikke den vej, han skæbne skulle. Så han tager så videre til Spanien, og der arbejder han nu med at lave aircondition for mig. Han er 18 år i dag. Så det viser, de der 3 historier viser, dem oplevede inden for 14 dage. Her for en måned siden. De fortalte mig alle sammen deres livshistorie. Den ene har aldrig fortalt sin historie. Ham der med posen har aldrig fortalt den til nogen andre. Kun til hans kone og til mig. Og det vil sige, at den historie, han ændrede jo sin skæbne. Ham der kom ud af posen. Men han klarede sig alligevel. Men han tænker stadigvæk meget over det. Og vi taler om, hvordan håndterer man sådan en oplevelse. Det er jo fortiden. Og vi må jo... Fortiden kan vi jo ikke ændre på. Du har puttet i en pose, du har smidt på skraldespanden. Han klarede sig alligevel. Han klarer sig faktisk alligevel. Og så bagefter, lidt senere til det,
lidt senere, og ham der, der blev sig på lastbilen, og toget kom over og boede i alle mulige parker og lå på jorden og sov og alt muligt, han klarer sig også godt i dag, ikke? Mange af de rumænere, de mangler jo halvdelen af deres tænder og sådan noget. De har jo tandplejen, er jo totalt elendig. De har jo mistet halvdelen af deres tænder inden de 25. Og med Alexander, der fra Ukraine, han tog den rigtige beslutning. De tog jo alle sammen den rigtige beslutning på den ene eller den anden og den tredje måde. Så har de jo overlevet det her mærkelige liv. Og der er sådan en tekst, jeg holder meget af Leonard Cohen, og han synger mange forskellige sange. Ja. Han har en sætning i en af sangene, der hedder "We are so lightly here, it's in love that we are born, it's in love that we disappear." Conny, du siger det altid, og jeg gør det altid. Tak. Du siger det altid, jeg siger det, og jeg oversætter det altid. Det betyder, vi er så kort tid her på jorden. Vi er så let, vi er så lightly her, vi er her så kort tid. Vi bliver født i kærlighed, og vi dør i kærlighed. Mm. Vi kommer ind i Guds rige, ikke? Vi kommer på Guds rige, vi går ind i Guds rige. Så det vil sige, det i mit liv, der har været ligesom en kompasnål, at i den korte stund, vi er i det her, i et af de her mange, mange liv, der er det vigtigt, at vi gør det rigtige, og vi træffer det rigtige valg. Og jeg sidder i øjeblikket og ser en film, The Last Kingdom, om vikingerne, der gik ind i England. Mm. Meget interessant. Og vikingerne, de havde jo skæbnetroen. Skæbnen betyder alt. Det var virkelig vigtigt for vikingerne. De havde jo nornerne. De var de tre kvinder, der syede vores livstæppe. Mm-hmm. Og de bestemte, hvad vej vores liv det gik. Og de vidste godt, at guderne drillede os lidt, de der vikinger. De troede på mange guder. Ikke? Mm-hmm. Så der vidste man godt, at skæbnen og ham der er helten i den film der, for ham der betyder det alt, at skæbnen, karmaen, de kaldte det skæbnen, betød. Så skæbnetroen har også været her i Norden jo, og den har været i Indien. Og Martinus han kommer ind på det med skæbnen og reinkarnationen, som er noget meget tydeligt. Ved de der tre historier, der vil jeg bare vise, selvom man får en dårlig start, så kan man godt komme op, det er som en kat, så kan man lande med alle benene nede. Ikke? Det er muligt for os alle sammen, selv under hårde betingelser. Så vil jeg sige, at jeg vil tale om de her reinkarnationsskæbne og dødens illusion. Og der vil jeg så lige køre videre, og mange af dem, de kender jo tingene udenad i forvejen. Der har vi hovedsymbolet. Det evige verdensbillede. Det levende væsen 2. Den evige guddom og de evige gudsønner. Der ved vi godt, at vi i Martinus verdensbillede, der er vi godt klar over, at det er ikke en rundkørsel, men det er en spiral, der kører opad og opad. Og vi kører igennem mineralet, planteriget og dyreriget, og vi er på vej mod i mange af alle de her tegn. De her streger betyder jo liv. Mange, mange liv. Vi har mange liv. Livet er evigt. Ligesom kristendommen også siger, og alle mulige andre religioner siger, at vi har evigt liv. Men evigt liv, der ved vi jo godt, det starter ikke fra nulpunkt og kører fremad. Det ved vi godt fra matematikken. Ikke? Vi har minustallen, og så kommer nullet, og så kører vi på plustallen. Ikke? Så vi har jo haft... Der står også over på væggen herovre, der er en eller anden syg... Livet har ingen begyndelse. Livet er et evigt kredsløb. Og det er det, Martinus siger. Livet er et evigt kredsløb, der kører videre og videre hele tiden. Og det er det, vi lærer i åndsvidenskaben. Det er det, vi kan åndsvidenskaben bidrager til, at vi kan forstå. Så vi er et evigt levende væsen. Vi er et evigt levende væsen med et jeg, en skabeevne og det skabte. Og vi er evigt levende. Det her, vi har her, det er jo det, vi ser i det andre. Der er inde i midten af det store symbol, vi har her. Ikke? Det er guddommens jeg. Vi er alle sammen forbundet til guddommens jeg. Martinus har sammenlignet med sådan en kuglelampe. Hvis den var stål og så boret huller i, så lyser det ud inden for pæren på alle sider. Vi er alle sammen en af de huller der kommer lys ud af. Så kan man anskueliggøre det som en metafor. Ikke? Det her symbol, reinkarnation, kredsløb og årstider, der har jeg et symbol, jeg viser, og jeg går ikke i detaljer med det, men det viser jo kredsløbet. Det viser døgnkredsløbet, for eksempel midnat, morgen, middag, eftermiddag eller aften, og midnat igen. Ikke? Det kender vi godt, det er kredsløb. Der er mange forskellige kredsløb. Og så er der, ud over det her, så har vi så kender vi også jordlivskredsløbet. Altså, vi kender dagskredsløbet, døgnkredsløbet, vi kender årskredsløbet med de fire årstider. Her har vi de fire rytmer i dagen. Vi har det også i årstiderne. Årstiderne er forår, sommer, efterår, vinter, forår igen.
Og så har vi livskredsløbet med ungdom, eller barndom, ungdom, manddom og alderdom. Vi har 4 kredsløb i vores jordliv. Og så har vi igen kredsløb, og det siger man til, selvom vi ikke kan se det, så har vi et kredsløb, der er meget større. Der er de her kosmiske kredsløb, og her ser vi faktisk på et kosmisk kredsløb, hernede for neden. Ikke? Og der har vi de samme, her har vi foråret, her har vi vinteren, foråret, sommeren, og her har vi, lad os lige sige, det er noget rundt, det jeg siger. Det her, det er, vi er i vinterzonen i øjeblikket, så har vi foråret, så har vi sommer, så har vi efteråret. Ja. Efteråret her, ikke? Det er sådan, man kan sådan set se det. Han har tegnet Martinus her, der er rigtig mange farver på, det er sommeren selvfølgelig, ikke? Og vinteren, det er mega trist, ikke? Det er bare gråt, ikke? Foråret, det bliver grønt, ikke? Man kan se det på den måde, hvis ikke man kan huske det, hvis man er ved at lære sig symbol, så kan man sige, her der er sommer, der er virkelig farve på, der er fuldt blus, og efterårsfarverne her, det er sådan lidt gylden der sammen, ikke? Så den måde kan man huske det på som en husketing, ikke? Men det er altså også et kredsløb, der kører på den måde. Så vil jeg sige, lige nævne et Niels Bohr ekspert. Stikord fra Niels Bohr. En ekspert er en person, der har begået alle de fejl, der kan gøres inden for et meget snævert felt. Niels Bohr. Og det er jo klart, når man har begået kolossalt mange fejl, så er man til sidst ekspert. Og vi har jo alle sammen, mange af os, og jeg kan kun tale om mig selv, jeg har begået totalt mange fejl. Jeg kunne være, som vi sagde, hvis vi havde vidst bedre, og hende der fra i morges der med amerikanerne, hvis jeg havde vidst bedre, så havde jeg gjort det hele anderledes. Ikke? Men det, sådan er livet bare ikke. Det skal, som Kierkegaard siger, livet skal leves forlæns og forstås baglæns. Altså vi kan forstå det i bagspejlet, men vi kan ikke forstå det mange gange, når vi står midt i situationen. Det er jo kunsten, hvis vi kan det. Og vi har også Edison, den store opfinder over i USA. Der levede i slutningen af 1800-tallet, begyndelsen af 1900-tallet, han lavede 2.200 patenter. Han kunne mere end sit fader over. Han kunne virkelig opfinde. Og da han havde simpelthen, han vidste godt, at da han skulle lave den her glødepære, vi havde lidt svært ved at få lys lige før, men det ved godt, lyset kommer fra glødelampen. Det var den første, der blev opfundet, ikke? Pæren. Og den lavede han tusindvis af forsøg med den der tråd. Han ikke kunne have prøvet med kul og med alt muligt. Det lykkedes ikke. Og så den dag, hvor han skal demonstrere den der glødelampe, så tager han sin elev, og der sidder hele auditoriet sidder fuld af professorer der, og skal se den her glødelampe, den bliver båret hen over gulvet med ham eleven, så tager han på gulvet. Han har brugt tusindvis af timer på at få tråden. Så tager han den. Boom! Så ligger den på gulvet. Boom! Og så kunne de sige, vi kommer en anden gang. Så arbejdede de nogle tusind timer, og så fik de troet ind igen. Og så kommer Edison og siger, værsgo at bære den ud. Så tager han den samme elev en gang til, der siger, skriger de alle sammen, der er Tom Toto, ikke? Hvorfor bruger du ham? Han begår ikke fejlen en gang til. Han ved, hvor slemt det er at tage den der pære anden gang nummer to. Så det var altså at sige, Edison, altså han tabte ikke pæren gang nummer to, fordi han var skrækslagen for, at nu skulle han gå ordentligt, når han gik hen over gulvet. Så det vil sige, vi begår alle sammen fejl, og hvis ikke vi begår fejl, så lærer vi ingenting. Det handler selvfølgelig om at minimere fejlene. Der var en, der sagde, hvis du har en blyant, så har du viskelæder op i den ene ende. Kender godt de blyanter. Problemet er ikke, at du skal viske noget ud en gang imellem. Det er bare et problem, hvis viskelæder bliver slidt op før blyanten. Prøv lige at tykke på det. Altså, hvis du laver så mange fejl, så du slet ikke når at skrive noget, du bare visker ud hele tiden, så er det lidt et problem. Så det handler lidt om at korrigere fejlene, og ikke gentage dem for mange gange. Godt. Så har vi, den kender vi også alle sammen, tænker jeg, den her med karma. Søndernes forladelse, det er karma, buerne, det vi kigger på nu. Vi ser ikke på de hvide, det er noget af den åndelige verden, Martinus ikke går ind i. Noget med skyldsætning i princippet, tror jeg. Men der har vi det eksempel, han giver her. Det er karma buer, dem her. Og det er tyngdeenergien. Det er den drevende energi. Og vi har det er trappetrin, det vil sige, det er udvikling. Det kører fra venstre mod højre opad. Fortid, nutid, nutidig liv. Det er de fremtidige liv. Vi ser her 1, 2, 3, 4 liv, ikke? Og her kommer han med, bare giver et eksempel med en soldat. Han skyder en anden, han bliver selv skudt i samme liv. Eller han bliver måske skudt i næste liv, i en anden. Det kan være 1. verdenskrig, det kan være 2. verdenskrig, eksempelvis. Og så kan det være det 3. verdenskrig, jeg ved ikke, et eller andet her. Der bliver han måske såret, han dør måske også, det ved jeg ikke.
at der sker en eller anden, der sker en neutralisering her, men i fjerde liv, der bliver den helt neutraliseret. Karma bliver fuldstændig neutraliseret, og hvorfor gør den det? Hvorfor skal han nu lige benådes, eller hvorfor skal han nu have den skæbne? Det er fordi, han har også sin fri vilje. Han har måske taget den, han har måske været vild kriger herover, og til sidst så bliver han måske herover i liv nummer 2, 3, 4, så bliver han måske militærnægter, eller han nægter at gå i krig. Ligesom ham der Alexander, der sagde, Putin rykker ind, jeg rykker ud. Og så ledede mange af hans kammerater er allerede døde. De er allerede døde og derovre i Ukraine. De, jeg ved han godt. Dem han gik i skole sammen med, de er døde. Så her, der har vi... Vi har nemlig løsningen på mysteriet, det er den her flamme, der kører her. Den er ganske tynd herude. Og så kører den tværs over, og så bliver den rigtig tyk og stærk og stor og stærk derovre. Og det er medlidenhedsevnen, kalder Martinus det. Tyk på ordet medlidenhedsevnen. Der er mange, der skriver, når de hører ordet, fordi det lyder ikke godt. Men Martinus kalder det nu. Det er sikkert også et af de ord, de venter med tiden, fordi det ikke er politisk korrekt. Men Martinus kalder det medlidenhedsevnen. Og det er fordi, når man er i stand til at have medlidenhed nok med folk, så kan man ikke nænde at gøre det. Det er onde, man gjorde. Herover, det kan man ikke nænde at gøre det. Vi kender det, og det behøver ikke at være ved skyde en mand eller på hovedet af. Det kan være en fornærmelse, det kan være nede i de mindste detaljer. Gå og være vred på supergnaven og alle mulige ting. Ikke? Martinus siger jo, når menneskerne kommer ind fra abestadiet og begynder at være mennesker, så går de igennem nogle liv med kvævlandstadiet. Der er folk, der sidder og brokker sig over alle mulige hele tiden. De kan kun se problemer alle vejen. Og det er ikke så klogt at være for meget oppe af dem for længe, fordi så smitter det. Så det handler om at være positiv og ændre tankerne i de rigtige retninger, og de logiske retninger. Det logiske er ikke at slå ihjel her selvfølgelig. Og komme ud af det der kris, at man er helt vildt med krig. Ikke? Så Frit efter livets bog, det er ikke præcis Martinus, men det er bare skrevet ganske kort sammen. Og der taler vi om, hvad taler vi om her? Der taler vi, okay, jeg læser det op. Ved at retfærdiggøre Jesus kosmiske bevidsthed befriet fra den overtro, der er opstået i århundredernes løb, har vi vist, at hans udtalelser og væremåde i et og alt harmonerer med livets bog, og at denne bog er en planmæssig fortsættelse af fortolkningen af livets højeste kundskab. Det er ikke Martinus, jeg har bare skrevet det sammen som kort. Det er det, der står i Sets stykke 926, romertal 3. Alt det her, det handler, løsningen på det hele er jo selvfølgelig symbol nummer 44 har jeg her, loven for tilværelse, elsker hver andre. Der er ingen symbolforklaring til den. Martinus har ikke skrevet symbolforklaring til den bog i livet, i det evige verdensbillede 4. Der er ingen symbolforklaring til den, men man har sat et helt julekort ind med et nytårskort ind på Martinus. Det er symbolforklaringen. Så det, men sådan gør man så mange ting. Og det er selvfølgelig noget, som ikke er helt rigtigt. Det har vi talt om i formiddag. Så vil jeg læse en tekst op for jer her. Det vil jeg læse op, og den handler om det på side 28-74 i de originale bøger, stykke 26-58, at det handler om reinkarnationen. Der kommer lidt meget tekst her, men jeg håber, I kan tygge det, fordøje det. Jeg prøver at læse det langsomt op. Det er bedre, I hører Martinus, end I hører mig. At reinkarnationen er det urokkelige fundament og garanti for skabelsen af den absolute retfærdighed i verden. Uden den var der således ingen som helst retfærdighed til, og uden kendskab til reinkarnationen kan livsmysteriets løsning umuligt opleves eller erkendes. Uden at have fortidige liv og uden at have kommende liv, måtte jordens levende væsener, mennesker, dyr og planter være i en virkelig helvedestilstand. I hvilket en større part af væsenerne tilsyneladende lever i en nådesløs ubarmhjertig tilstand, er offer for de mest forfærdelige og dødbringende processer, krigstilstande, sygdomme, armod, undertrykkelse, nød og elendighed, mens de andre levende væsener lever i overflod, luksus og velvære, bliver tilbedt, dyrket og båret på hænder af andre mennesker. Hvis det levende væsen kun har det nuværende liv, ville der absolut ikke være nogen som helst retfærdighed til, eftersom væsenerne som regel er født ind i disse lidelser, har dem lige fra deres fysiske fødsel, ja endog under tiden har haft dem allerede i moders liv, inden den fysiske fødsel. Og det er jo, der begrunder han jo, at det hele den der, at uden reinkarnation,
Der er ingen retfærdighed i verden, fordi nogen er født med en guldske i munden, og det kører bare derudad i Rolls Royce og det hele. Og nogen som dem der, jeg lige nævnte, ham der kom i busen, ikke? Busemanden, og alle de der, de havde en dårlig start, men de klarede det alligevel, ikke? Godt. Men så tager vi fortsætter lige med at læse lidt op her. Men takket være kendskabet til reinkarnationen, ser vi, at væsenerne selv udgør den allerførste og absolute årsag til deres egen skæbne, og at lidelserne udelukkende fremkommer i kraft af væsenernes uvidenhed om fuldkommen væremåde og den heraf følgende skæbnedannelse. Lidelserne er ikke i kosmisk forstand noget virkeligt eller absolut ondt. Disse skyldes udelukkende væsenernes uvidenhed om princippet årsag og virkning. En hvilken som helst handlemåde kan umuligt finde sted uden at blive årsag til virkninger. Nogle handlinger kan således blive årsag til lidelser, mord og drab. Andre handlinger kan blive til årsag til den mest lysende og ophøjede lykkestilstand og heraf følgende guddommelige oplevelse og salighed. Vi cykler lidt videre, og så vil vi få noget. At skæbnedannelse således er et udviklingsspørgsmål, ligesom man ikke kan skabe en maskine, et bygningsværk eller et kunstværk på lykke og fromme, således kan man heller ikke manifestere livets største skabelse eller kunstværk, nemlig vores egen skæbne, på lykke og fromme. Men når mennesket ikke har det fuldkomne kendskab til det, det vil skabe, kan det jo umuligt fuldføre skabelsen. Derfor må det tilegne sig viden og kundskaber i det skabefelt, hvor det ønsker at udfolde sig. Det samme er i allerhøjeste grad tilfældet med væsenets skabelse af sin egen væremåde eller skæbne. Han taler jo meget om, at Martinus væremåden er det allervigtigste. Det kommer han jo ind på, især i sin sidste år, han kommer ind på væremåden, at det meget er simpelthen så vigtigt. Hvordan vi kan godt være, at vi forstår åndsanalyserne eller åndsvidenskaben, og vi kan forklare det op og ned af stolper. Men det betyder jo dybest set ikke. Det betyder bare, at vi kan bruge vores intelligens, og vi er logiske, og vi har en vis følelse, en vis balance mellem vores følelse og vores intelligens, for ellers har vi slet ingen interesse i åndsvidenskaben. Men det betyder jo ikke, og vi ser jo masser af eksempler på, og vi kan jo selv falde i den grøfter i det hul, at vi er mega gode, og vi er mega gode til at stå og sige et eller andet. Men det er jo ikke sikkert, vi er næste kærlighed. Det kan være en ulv i forklæder. Altså, og det kan det også være inden for åndsvidenskaben. Det er jo ikke, og det er jo det samme. Folk kan jo stå og sige, at det er smukt ud af munden, men det er den praktiske væremåde. Det er der, vi kommer til eksamen. Sådan er det. Og det påpeger han gang på gang. Hvad skriver vi her? Der i sin færdige eller fuldkommende tilstand er livets største kunstværk. Hvad var det, vi talte om? Jeg skal lige tilbage til tråden. Det var vores væremåde eller skæbne. Der i sin færdige eller fuldkommende tilstand er livets største kunstværk. Dette kunstværk kan således ikke overtrumfes af noget andet kunstværk. Det er kraft heraf, at et sådan kunstværks ophav bliver et med Gud. Alle andre skabelsesprocesser er således i virkeligheden kun sekundære skabelser i forhold til den totalt fuldkommende væremåde, mådes, eller det totale fuldkommende livsskabelse. Mens de almindelige daglige skabelser kun kræver måneder eller års udvikling, kræver skabelsen af den totalt fuldkommende væremåde, eller det såkaldte totalt fuldkommende liv, tusinder og atter tusinder af inkarnationer i fysisk materie, og den heraf følgende udvikling i oplevelse og skabelse. Det er denne udviklings slutfase, der gør væsenet til mennesket i Guds billede efter hans lignelse, hvilket altså vil sige det totalt fuldkommende menneske. Og det er jo det, vi arbejder på alle sammen, hele banden. Og det er, vi ved, det er meget svært, men det er, vi hygger os lidt med at lære det, ikke? Fordi og så vi får nogle ups and downs på den rejse der, hvor vi ved godt, at det skulle jeg ikke have gjort, og så videre. Og der har vi jo talt om det der tidligere på ugen med tilgivelsen. Vi skal også tilgive os selv. Vi ved godt, at vi falder ned i hullet. Og hvis jeg læser for eksempel Louise L. Hay, hendes bøger, hun påstår på side 3-4 stykker, alle mennesker lider af selvhad. Alle, skriver hun. Okay. Det har jeg ikke hørt Martinus sige, men hun siger det. Så vi har jo nok et eller andet inde i os selv, hvor der er noget, vi ikke kan lide ved os selv. Et eller andet.
Så vi skal jo huske at elske os selv på det betingelse for, at vi kan elske vores næste. Martinus siger det ikke så meget, men han siger, at næstekærlighedsbuddet, det siger jo, at du skal elske din næste som dig selv og Gud overalt. Og det vil sige, at hvis ikke du kan elske dig selv, så har du også svært ved at elske andre. Det ved vi godt, og vi ved godt, dem, der driller i skolen og alt det der, og mobber, jeg ved ikke hvad, de har det så overalt ikke godt selv. Vel? Jeg havde en klassekammerat, han var en rigtig lille satan, en rigtig skiderækker, jeg slås med ham i hver frikvarter, og det var ret slemt, og han skulle være mega aggressiv. Så fandt jeg ud af her, da vi mødes 50 år efter, vi gik i første klasse, så havde han fortalt han historien om sin familie. Han havde to søskende, men hans far havde to familier med to forskellige koner i hver ende af Danmark, og to forskellige børn, og de gik i de samme. Og så mødtes børnene lige pludselig 20-30-40 år efter, og så opdagede han, de gik i de samme Legoland, og de gjorde alt det samme. Ja, han tog kopier af familien, og det, den lille stakkels dreng, der, han blev en lille hissig krabat, fordi det var ikke sjovt. Det, der kommer ind i posen, skal ud af posen. Mm. Ikke, var der en, der sagde inde på instituttet engang. Det, der kommer ind i posen, skal ud af posen, så han havde meget raseri, der skulle ud, og derfor var han en rigtig mobber i skolen. Ikke? Så var det med ham. Hvad står der her? Så kommer vi ind på døden. Det vil jeg lige tale lidt om det der med døden. Fordi det har også noget med reinkarnationen og karmaen at gøre, skæbnen. Hvad sker der så i virkeligheden, når vi dør? Der siger Martinus jo tydeligt, at døden er en illusion i den forstand, vi forstår den i de gamle dogmatiske religioner. De store gamle religioner. Der er der jo himmel og helvede. Det, du kan tage ned, elevatoren ned, eller du kan tage elevatoren op. Og det er jo den måde, vi har lært det på. Og det er jo den måde, at man har kunne... Det har været åbenbart nødvendigt for at få kristendommen ind i livet, og alle de andre religioner, man har jo også den der forestilling i islam, man har den i andre religioner, noget lignende. Jøderne har ikke helt den samme, der har jeg spurgt, hvad er det, der foregår? Ja, det er bare sådan et mørkt, kedeligt sted. Altså, man har lidt forskellige måder at dø på i de forskellige religioner, i de forskellige lande, i de forskellige verdensdele. Men Martinus siger, at den måde, de i virkeligheden foregår på, det læser jeg lige op her. Det tredje sted, det er... Vi kan selv læse op i toppen, Livets bog, Romertal 7, side 28-75, i dem, der har de rigtige bøger, ikke? Ellers er det nok side 12. Der i sin færdige eller fuldkommende tilstand er livets største kunstværk... Du har læst det der. Undskyld? Du har læst det, du skal næste... Åh, undskyld. Tak for den op. Jeg skulle lige teste jer. Okay. Når den Martinus-artikel gennem dødens bord 3, han har nemlig en meget smuk artikel. Jeg har faktisk lige en sekretær, hvis far skal dø, og jeg har sendt den der til hende. Og det er faktisk en stor trøst for at forstå, hvordan dør. For vi er jo opdraget alle sammen med, at vi skal sørge, og vi skal gå med sørgebind, og vi skal gøre din og lutten og datten. Og vi skal se meget sørgemodig ud, men med man begraver sig i åndsvidenskabelige kredse, oplever man en helt anden stemning. Fordi der står du sammen med 50-100 mennesker, som har en helt anden opfattelse af livet, af det her med døden. Og det giver bare en anden stemning. Martinus gik heller ikke så gerne til begravelser, for han sagde, at det var så sørgemodigt alt sammen, fordi de ikke var troet på det der, der var helt forkert. Så, nu læser vi op. Gennem dødens bord 3. Når det er Martinus det her selv, ikke? Når det gamle menneske har forladt sit udslidte legeme, ofte på en sådan måde, at det lige så stille er sovet ind i døden, vil det opleve noget, som det, hvis det ellers havde haft mulighed for at vågne igen og fortælle derom, ville have kaldt en vidunderlig drøm. Hvordan kan drømmen i citationstegn, drømmen er i detaljer, er naturligvis individuelt, men den vil godt kunne forme sig for eksempel således. Kolon. Det gamle menneske oplever pludselig sig selv i en hidtil ukendt frigjort tilstand, fri af tyngde, både legemligt og sjæleligt. Det ser en strålende port, som det nu husker at have set mange gange under søvnen. Søvnen er jo den lille død, ifølge Martinus. Under søvnen. Men da har det ikke været muligt at komme den helt nær. Men det har kunnet iagttage, hvordan den åbnede sig for andre væsener, der var helt frigjort fra forbindelsen med deres fysiske legeme, og derfor kunne passere den. Ved disse tidligere lejligheder har det ligesom kunnet skimte, hvorledes et stærkt lysfelt strålede de væsener i møde, der skulle passere på den. Så det er den måde, han forklarer det på, det kan komme til at ske for dem, der er midt af dage og så videre.
Og det handler selvfølgelig, nu skal vi ikke komme så meget ind på det der med døden, men Martinus, det vil dog nævne, han siger, at man skal lære at dø ved at, på den rigtige måde, ved at lære at falde i søvn på den rigtige måde. Mm. Det er faktisk et af det råd, han giver. Og det vil sige, man er, hvordan skal man falde i søvn på den gode måde? Det er, at man har sindsro, man har ro på, man er i væren. Man har ikke lige set en eller anden total voldsom krimi, eller et eller andet helt vildt, så man er helt forvirret, eller haft en heftig diskussion med sine børn eller kone, eller hund, eller hvad man har snakket med. Altså, man er i ro. Man er i ro. Og det vil sige, man er i harmoni. Så man falder i søvn med harmoni, og man skal dø med harmoni. Det er faktisk det allerbedste måde. Og jeg har stået ved et par dødslejre, og jeg har for eksempel set, at folk kunne være helt i ro med min mor, for eksempel. Fuldstændig tydeligt. Og jeg var helt paf. Hun kaldte os ind i telefonen, fordi vi vidste, hun skulle dø af kræft. Og der kaldte hun os ind, og vi stod ved sengen, os fire drenge der. Og så sagde hun, at om vi ville være venlige og bede for, at jeg skal dø i nat. Hun ønskede at dø i nat. Og det var, hun var derhjemme, og så siger hun, og min mindste lillebror, han begyndte at snøfte lidt, og siger hun, du har ikke noget at være bange for. Fordi jeg er ikke bange, og du skal ikke være bange. Så du har ikke en grund til at stå og gøre sådan der. Så, men jeg har haft et, hun har haft et rigtig hårdt liv. Hun sagde, jeg har haft et herligt liv, et pragtfuldt liv, og jeg har gjort det, jeg skulle. Og I skal bare bede, for jeg dør. Så kommer sygeplejerskerne lige forbi, I må også godt lige bede, for jeg dør i nat. Og så lader hun sig se at sove efter den der lange tale, hvor hun sagde en hel masse andre ting. Og så forsikrede hun, var helt rolig. Og så lader hun sig se at sove ved 6, min lillebror sad ved siden af. Og klokken 6 om morgenen, så trak hun lige vejret dybt, og så døde hun. Så ønskede de i opfyldelse, helt ro på. Så man kan åbenbart, og det var, jeg var helt paf, fordi jeg ved også, at folk kan være dødsangste jo. Og det siger Martinus, det behøver vi ikke at være. Martinus skriver afsted, at han var siddet ved siden af en gammel dame, der var så dødsangst, så hun sad der lodret op i sengen. Hun var bange for at dø, hun ligger ikke sådan, så tog hun døde. Hun døde altså også. Men hun var rædselsslagen. Så man kan dø på mange forskellige måder. Man kan gøre på det der med harmonien, eller man kan gøre det skrækslagen. Og det kan især, hvis man er befrugtet af de der tanker med, det er helvede, du rører ned i, hvis du har gjort noget, der er forkert, ikke? Så kan du tro så voldsomt på det, og det er, når vi dør, der skal vi, er det meget vigtigt, siger Martinus, at vi fordi vi er elektriske væsener, så i det øjeblik, vi forlader kroppen, den fysiske krop, så er vi jo elektriske væsener, og så er vi bare et elektrisk krop i en anden. Så er vi derinde, vi er jo os selv, vi er bare over på det åndelige plan. Og der vi tiltrækker den bølgelængde, vi er sammen med, altså alle dem, altså jeg kan huske en gang, ja, altså vi lander præcis, altså derfor vi skal prøve at falde i sove, og vi skal prøve at falde, dø med ro i sindet. Med ro i sindet, ligesom Tage Buch sagde til mig, Jan, jeg er midt af dagen. Han ringede de sidste 2 måneder og sagde, kan du ikke bede for, at jeg dør? Det ved vi godt egentlig. Han ringede bare og bad mig, om jeg skulle bede for, at jeg dør. Og det vil sige om det, skal lige se, når jeg er. Nå ja, det vil jeg lige læse lidt videre med, for det er ret sigende. Men det vil sige, at vi skal lære at dø på den rigtige måde. Og det er selvfølgelig lettere sagt end gjort, fordi alt det her, vi læser i åndsvidenskaben, det kan vi sagtens stå og plapper af. Men kan vi stå eksamen? Det ved vi først, når vi er til eksamenbordet. Vi ved det ikke før i virkeligheden, og det ved vi heller ikke i dagligdagen med åndsvidenskaben. Kan vi bestå prøven? Og så hvis ikke vi kan, så må vi gå op til omeksamen. Ikke? Så har vi her. Denne gang, vi læser videre. Denne gang er det selv genstand for det strålende lysvæld. Og det ser, at det ikke mere har et gammelt udslidt legeme, men et nyt og ungdommeligt, hvorfra det lyser og stråler, som i perlemors glas. I porten står endnu mere lysende og funklende skikkelser og tager imod. Morgen og aften himlens mest strålende farver belyser hele det skønne sceneri, og den nyankomne opdager, at de væsener, det ved første syn, lignede engle er gamle venner og kære slægtninge, som han eller hun har kendt, måske gennem mange inkarnationer. Under alt dette har der lyttet skøn musik, og på den anden side af porten ses nu vidunderlige landskaber, der strækker sig langt bort. Der er skove og søer og en rig plantevækst og mange fugle, hvis kvideren stiger mod himlen og blander sig med sfærernes musik. Det gamle døende væsen fra den fysiske plan er blevet en strålende engel og skal en tid opleve disse væseners verden og også blive en skytsengel for væsener på jorden eller i deres egen skærsild, som trænger til hjælp. Og hele denne åbenbaring er kun dødens port, det er kun indgangen.
Han taler også om det med skærsildsoplevelsen, men det er en midlertidig kortvarig oplevelse, og det er især, kommer de menneskerne igennem dem, hvis de har lyse tanker, og så siger han, når vi er par, især alle de der guds, han siger jo, det almen gældende i dag er, at menneskene er gudsforladte og gudsfornægter. Det er almen gældende, det vil sige 90%, det vi sidder og snakker om herinde, tror de ikke på ude på vejen. Overhovedet ikke. De er gud, ned med arm, ned med fingeren, det passer ikke. Alt det åndelige passer ikke. Vil de påstå, men det er jo total, som tyskerne siger, total falsch. Det passer overhovedet ikke. Så det vil sige, at i virkeligheden prøver Martinus her at gøre os begribelige, hvad der foregår. Det er en indvielse til et liv i lysets sfære, og derfra fører veje til skønne guddommelige verdener, hvor væsenet kommer til at opleve den højeste form for glæde, salighed og fred. Og det er muligt på det, som det er muligt på dets nuværende udviklingstrin. Det er jo selvfølgelig klart, hvis en hund løber igennem himmeriget, så tænker der sikkert på et kødben. Eller også andre, vi tænker måske på noget, der er lidt højere, eller hvad det nu er, vi tænker på. Udviklingstrin, ikke? Det skal få lov til at opleve guddommen. Han siger jo også det her med vikingerne og indianerne, det er de evige jagtmarker og valhaller, og de får det, de ønsker, alle de der mennesker. De får præcis den tankesfære, de er indstillet på, den bølgelængde, de er indstillet på. De skal få lov til at opleve guddommens nærhed så stærkt, som de aldrig har oplevet det før i denne spiral, og går så vejen mod en ny fysisk inkarnation, altså bliver genfødt, ikke? Altså reinkarnere, ikke? Hvor nye muligheder skal åbne sig for et videre udvikling, så lysets sfære engang ikke blot skal være verdener, væsenet besøger mellem to fysiske inkarnationer, men dets hjemsted, hvor det oplever og skaber til gavn for helheden. Det vil sige, på det tidspunkt, hvor man så har færdig med rent, det, inderne vil kalde reinkarnationshjulet. Altså, det, hvor Martinus siger, vi er kommet så langt igennem reinkarnationsprincippet, så det er udlevet. Så er vi permanent beboere i den åndelige verden. Og der står, hvem hvornår han holdt det. Han holdt den 10. oktober 1949 i Instituttets foredragssal. Det er bearbejdet af kontaktafdelingen af Mogens Møller, og bearbejdelsen er godkendt af Martinus. Det er meget betryggende, det er godkendt af Martinus. Må jeg komme med en lille ekstra? Ja, så har vi den der. Ja. Fordi du siger 90%, men min oplevelse er i dag, at det er 75%, som ikke er klar. Fordi der er 25% nu, der er klar på den åndelige vej. Så vi er blevet flere. Det kan godt være. Det er meget muligt. Jeg vil ikke diskutere procenter. Det kan godt ske. Men der er i hvert fald mange, der er... han siger, at det Martinus siger, det almen gældende er, at man er gudsfornægter, ikke? Og det ved vi godt. Altså, vi ser generelt hen over den vestlige verden, og måske også den østlige verden, så kører det på den måde. Andre spørgsmål? Siger Martinus noget om, hvad man kan gøre for at åbne op for sin bevidsthed, sådan, så når man dør, at mulighederne er større end... Altså, så det ikke bare valghaller... det han egentlig siger, det er det, jeg allerede har sagt, at man skal først og fremmest prøve at komme i sindsro med, at man skal dø jo. Altså, han har den der artikel, hvor han skriver, gennem dødens fire porte, der siger han, du kan dø som barn, der kommer du hurtigt ind i verden, og du vil få fortalt eventyr og sådan noget, og det leg og sådan nogle ting, og du kommer hurtigt tilbage igen. Og så er der de der 20-30 år, eller det der, der er 19-20 år, soldater for eksempel, de kommer tilbage i løbet af 6-7 år meget hurtigt. De har ikke brug for at få opladet batterierne i de åndelige verdener så meget. Og så er der, når du er, det er faktisk værre for dem, der er lige i måske 30-40 alderen, der er arbejdet på fuld blus, og så dør de lige pludselig. Men så er dem, hvordan kan man berede sig på det, ikke? Altså det kan man gøre ved at indstille sin tankegang på, at nu er livet om, og nu er det slut, og nu skal jeg ind i en ny kredsløb. Men det er også mere det der med, altså jeg har ikke lyst til ligesom at begrænse mig selv, når jeg dør. Jeg vil gerne have, at jeg skal have den fuldkommende oplevelse af Gud, som ikke er begrænset af min overbevisning om Gud. Nå ja, men jeg tænker, man, altså uden at tænke dybere over det, så vil jeg tænke, når vi ser på hovedsymbolet herovre, jeg stiller mig lige den vej over, når vi ser på hovedsymbolet herovre, så kan vi jo bare, vi kan jo bede om, at vi får en skøn oplevelse, vi bliver bedt, at vi husker at bede til skytsenglen. Det anbefaler han jo først og fremmest. Ja. Vi beder til skytsenglen, om de hjælper os ind. Det kan være, at vi kommer i, hvad hedder det, i tvivl, når vi kommer over på den anden side. Så er det vigtigt, at vi husker at bede, og vi bliver guidet den rigtige vej. Og så kan vi jo bede i forvejen for, at vi får en skøn bog.
Altså vi netop kommer hen og op for de der, den der fantastiske oplevelse, som man siger, det er. Mm. Altså hvis folk vidste, hvordan det var at dø, så ville de dø med det samme, siger han. Men det skal de ikke gøre, vel? Altså fordi det er jo en ommer, hvis vi begår selvmord. Yeah. Så skal vi bare ned og lære det. Så skal vi gå klassen op, kan vi sige. Ja, ja. Så det handler egentlig om at få ens bevidsthed, ligesom jeg tænker at tage i buk, eller min mor havde, eller sådan. Det havde ro på. Ja. Der er sikkert masser af andre eksempler. Der var en dame, der sad på et af sommerkursen. Hun sagde, hun var sygeplejerske. Hun har set masser af mennesker dø. Og som regel foregår det stille og roligt. Det er ikke så dramatisk. Og de fleste er midt af dage, altså de der er på sygehusene. Det er sjældent, der er ikke så store drama om det normalt. Så, men det handler vel om at opleve så meget, man nu kan. For han siger, at vi går igennem alle de her verdener. Vi går jo i døden. Ligesom om natten, så kører vi lige igennem her en gang. Men når vi går fra et liv til et andet, så kører vi også lige igennem de her verdener. Og oplever dem så meget. Vi er i stand til at opleve. Det er jo klart, hvis vi er Niels Bohr eller Edison, så vil vi gå sikkert elske, formoder jeg. Og se noget med videnskabelige oplevelser. Eller når ham der Tesla-manden, han dør, så vil han se noget med, hvad han vil bygge. Rumskib eller hvad han vil bygge. Biler. Altså, det er det, der er vores interesse. Det er det, vi søger hen. Okay. Vi har automatisk søgt hen, hvor vi har interesse. Mm. Så det vil jo sige, at vi mennesker kan have meget interesse. Åndelige, følelsesmæssige, intelligensmæssige. Så vi søger det sted her. Mm. Det kommer helt af sig selv. Jeg tror ikke, vi skal... Ja, Katharina. Hvis nu at søvnen er den lille død, ja. Der er det jo rigtig godt, inden man falder i søvn, og så tænke gode tanker. Ja. Tak for det og det og det, jeg har oplevet i dag. Nå ja. Og så Ole Terkelsen, han skulle have skrevet en bog nu her om, sammen med en anden, ja. Der var til foredrag om, hvad sker der, når man er død. Ja. Og de tanker, man har i døden, ja. Lige når man dør, det er det, du går ind i. Altså hvis ja. Det er sådan, man har meget negative tanker, det går selvmord, så står man i sådan noget mudder og sådan noget. Ja. Og så kan man så bede om hjælp, ja. Eller nogen kan bede om hjælp for en. Ja. Men ellers så er det de tanker, man har, det er så, hvis nu man kan have en siger farvel, ligesom din mor, ja. Tænker på alle de dejlige ting, ja. Jeg har oplevet, og ja. Dejlige mennesker og skønne børn der, ikke også? Ja. Altså så er det jo det, man tager med ind. Ja. Men det tænker jeg. Så er det ikke så svært, vel? Nej. Altså, så... Jeg tror, det er let, fordi så vil man jo... Men det er jo også sådan bare... Altså, hvis man ikke har modstand imod noget frygt. Men nu ved vi jo... Det har tillid til, at der sker det, der skal ske. Ja, præcis. Præcis. Altså... Og man oplever jo også tit, når mennesker nærmer sig døden. Jeg oplevede det meget med Tage, for jeg var tæt på ham. Han de sidste måneder, det ved helvede også, de sidste måneder eller halve år, eller så, de sidste års tid, så han jo åndelige væsener. Han så sin far og mor, sådan, der var død for 50 år siden. De stod midt i stuen. Jeg kunne ikke se dem, men han kunne se dem. Og det var meget tydeligt. Det er heller aldrig for sent at tilgive, vil jeg sige. Fordi Tage, jeg er sikker på, at Tage ville have, jeg sagde det, hvis jeg... Han havde en meget bred far. En meget bred far, og hans mor var død, Tage. Han er født i 1911, tror jeg nok, så vidt jeg husker. Han blev 104, og han havde en meget bred far, som var præst, og han bankede i bordet og sagde, nu skal vi have det sjovt. Han var ikke lige Tages kop til, han havde problemer med sin far, og hans fars vrede mod ham. Og han havde faktisk, jeg arbejder jo meget med som coach og healer og sådan noget, og så han er 101 år, eller 102, jeg kan ikke huske, om han var 101 eller 2, så sagde han, at det trykkede ham meget, han aldrig rigtig fået tilgivet sin far. Så lavede jeg faktisk tilgivelsesøvelser med ham. Jeg gik op på stranden i Hornbæk, og så, jeg kan huske, og så gik jeg bare og talte med ham på telefonen, og så sagde jeg, hvad kan vi, så brugte jeg nogle af de der Louise Hay tilgivelsesøvelser, man skal sætte sig, hun har en bestemt øvelse, man kan lave mange former for tilgivelse, at du skal tilgive din far for det og det og det, noget helt konkret. Han har gjort det der mod mig, det der, og det der, og det der, og det der, og det tilgav. Der gik ikke mere end en uge eller to, så kom hans far simpelthen spacerende lige ud af væggen, og stod i hans værelse og smilede til ham. Så det er jo, der er ingen tvivl om, at det er vigtigt, at vi tilgiver dem, vi ikke kan lide. Og dem der også dem, der er gået bort, det er ikke nok at sige, at de er døde. Så er de ude af sagaen. Nej, de er slet ikke ude af sagaen. De er der stadigvæk. De står måske her og kigger på os. Men det ved vi bare ikke. Men Tage, han fik en kolossal god oplevelse med det der med hans far, fordi faren han kom simpelthen spacerende ud af væggen og smilede til ham. Og den far havde ikke smilet til ham i over 80 år.
Så det er aldrig for sent at tilgive, og det er heller aldrig for, for sent. Og det, var, det, der er det interessante ved det, det var, at han kunne se mange af de der tidligere afdøde, det var, at de gik rundt i rummet, mens han de senere måneder han levede. Og han var helt klar i pæren. Han var jo ikke BMLM's. Hvis jeg ringede til Tage og bad om nummeret på cirater, havde 14 cifre i nummeret, så kunne han modne ad. Han var helt skarp i rummet, selvom han var åndelig svag. Og han sad jo herovre i et hus og holdt et foredrag, da han var 101 eller 102, jeg kan ikke helt huske det, i Per Majonis hus. Der holdt han jo et foredrag om, der varede 2 timer i sin kørestol, så han holdt et foredrag herovre om rettelserne i verden, og det at man havde gjort mod dem, var en forbrydelse. Han brugte ordet forbrydelse. Så det vil sige, værket, som er, altså det her indre værk, det som ikke ser sådan ud, men ser, hvordan kan vi se det? Det kan se, det ser sådan ud. Der er indre lidt udvendigt og indvendigt. Men det kender jeg, det er en anden historie, men sådan skulle værket se ud, men nu ser det sådan ud, og det ser anderledes ud, udvendigt og indvendigt. Men Tage, det lå Tage meget på sinde, at bøgerne kommer tilbage, ikke i den reviderede udgave, men i den ægte udgave med romertal og det hele. Alt det der kommer på plads. Og det kommer på plads på et tidspunkt. Vi er ved at skabe en ny kollektiv bevidsthed om, vi vil have ægte værker. De må gerne lave reviderede piratudgaver, lige så meget de har lyst. Men vi skal bare have valget, som vi lige sagde om vores rute. Selvfølgelig skal der være ægte værker. Man skal kunne vælge mellem det ægte og det reviderede. Mm. Det er meget vigtigt, og det er jo et ærligt valg. Og det er jo en kendsgerning, at lige i øjeblikket findes der kun reviderede værker. Så det må jo, det kommer. Men jeg ved godt, at jeg ikke skal tale for meget om det, for det handler om reinkarnationen, og det handler om karmaen og skæbnen. Men der er en vismand, der sagde, det skal vi lige huske, en vismand fra Jugoslavien, det vil jeg lige slutte af med det citat. Der er en vismand, der så, han kunne se første verdenskrig, han kunne se anden verdenskrig, han kunne se alle fremtids ting i verden. Han så det i 1850 i Jugoslavien, jeg kan ikke huske hans navn, Taborik, tror jeg han hed. Han sagde, der kommer en mand fra Norden. Manden fra Nordens visdomsbøger bliver bevaret. Bliver bevaret. Det vil sige, at de bliver bevaret, de bliver ikke ændret. De bliver bevaret, men han er omgivet af hyklere og løgnere. Og de forstår sig ikke på næstekærlighed. Så vi skal passe på, at vi ikke ryger ind i den gruppe. Alle sammen. Amen.